Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi forsøge at lave sådan en softgunpistol ud af mega simple materialer, som I nok har derhjemme. Vi skal egentlig bare bruge et rør og sådan en flaske her, og så lige en kompressor. Okay, det første vi skal gøre, det er lige at måle, sådan, hvor bred den er her. Fordi vi skal bore et hul ind i den her, som passer til. Okay. Vi kan prøve med det her. Det er nok for småt, men altså, når man har gjort noget, så kan man ikke lave det om. Sådan, så hellere lige tage små steps her. Så vi borer hul. Jeg tror det er for småt, men vi kan lige tjekke. Ja, det er for småt. Så vi får et nyt bord på. Burden er der. Passer som snot. Sådan der, så er vi den inde. Nu skal det bare lige secures lidt med noget varmt lim. Eller en limpistol hedder det. Okay, nu skal vi have lavet et lidt større hul til, at den her kan komme ind. Det er den, som skal hugges til kompressoren, og så trykker man, og så flyver kuglerne bare ud med 500 km i timen, må vi håbe. Okay, nu er den næsten flyver. Nu skal man bare... Yes. Åh, det er tight fit, det der. Okay, det her det er den nye store challenge. Vi skal få den her ind igennem her. Det skal nok blive sjovt. Okay, jeg tror, jeg har fundet en løsning til det. Og det er at varme plastikket op, så det kan bøje sig. Og så kan den forhåbentlig komme derned. Yes, så lortet inde. Og okay, noget af det sidste vi skal få lavet, det er lige at lime det her sammen, så det ikke kan komme ned i luften. Og det bedste måde at gøre det på, det er lige først at riste, sådan så superlimen har noget, eller limen har noget at tage fat i. Nu er det helt tørret, og skal vi ikke bare smutte ud og skyde noget? Så blev det tid til at skyde. Det eneste vi mangler, det var lige at fylde den her op med softgunkugler, og så er vi parat. Ja, det tror jeg nok til en lille starttest. Så skal vi bare lige hugge dem op til kompressoren, og så er vi ready. Sådan der. Det der skal ske nu, det er, at jeg bliver skudt af min storebror. Husk safe. Nej, er det den, der har gjort det? Ja, og på min ryg og falder også. Nej. Så er det sådan min ben. Det var med brækker. Hold da, tættere på. Og det var, hvor den ikke engang var så kraftig. Ja. Men her, det var der, hvor det var kraftigt.
lige kød, så var det der. Fuck, det går ind. Fuck, det er fedt. Mission complete! Skal jeg skyde dig nu, eller hvad? Måske jeg også prøve. Så skal jeg også skydes. Vent lige, jeg skruer mig på. Ingen skud. Jeg har ikke engang ramt ham. Altså, det bliver simpelthen alt for koldt. Så jeg tænker måske, vi bliver nødt til at gå ind. Jamen prøv at se, min trøje den er også meget tyndere end din. Er du klar? Nej, lad være med at løbe. Ja, så du må godt skyde på mig nu. Ja. Jeg slutter lige med et lækker karate-spark. Jeg vil gerne lige sige tak, fordi I gad at se den her video. Hvis I godt kan lide, må I meget gerne give den et like eller subscribe til min kanal. Og så må jeg også gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvad I kunne tænke jer, jeg skulle bygge i den næste video. Men I må have det godt. Moin.